I Danmark har vindmøller gennem mange år leveret miljørigtig strøm. I Aarhus Bugt er der masser af vind, så her vil vi skabe en ny vindmøllepark, der kan give endnu flere husstande CO2-neutral strøm. En vindmøllepark, som alle har råd til at investere i. Vindmøllelav Aarhus Bugt er også for dig. Meld dig ind nu på www.vob.dk.